Vi står op på toppen af Nordbjerg, som er en af de her morænebakker, som vi har, som strækker sig fra havnen og op til byen. Så har vi en anden morænebakke, som går også på sydsiden af øen, men det her det er den, der går fra havnen og herop. Så det er Nordbjerg og med udsigt over Anholt Ørken. Anholt er ikke bare Danmarks mest isolerede ø, men den har også Nordeuropas største lavhede, den såkaldte ørken, med både sjældne planter og et rigt fugleliv. Fra både Nordbjerg og Sønderbjerg kan du se næsten hele øen. Der er slet ingen tvivl om, at Anholt har utrolig mange kvaliteter, men en af de måske allervigtigste, det er simpelthen strandene. 25 km sandstrand med det fineste hvide sand og med det lækreste badevand. Og her på nordsiden, hvor jeg går lige nu, ja, der er det ovenikøbet også ekstremt børnevenligt. Hvis du ser nogen, der bader uden tøj på her på Anholt, ja, så er det altså sådan, man gør. Anholt har helt sikkert nogle af Danmarks bedste og mest øde strande. Selv i højsæsonen kan du få store områder helt for dig selv. Nordstrand er populær hos børnefamilier, mens du i Pakhusbugten og ved Sønderstrand skal passe mere på, fordi der bliver hurtigt dybt. Ved Vesterstrand er der mange sandrevler, mens det østligste punkt ved Totten og Anholt Fyr er et reservat for sæler.